Det er en lille sejr for dem. Hører, hvad den danske nummer 10 har at sige. Det sidste go til Christian Eriksen kan have lov til at udtale sig. Det er en store historie i dag. Christian Eriksen. Sprudende stjerne på banen i dag. Kommer de til. Og hvad med den her kulisse? Vi ser nogle fantastiske... Vi skulle på hjemmebane her. Undskyld lidt batter. Det der giver dig tryghed, så kan der komme. Der skal også være en anspændthed i det. Vi ved også, at vi har nævnt Pierre Emil. Vi så Kasper Schmeichel, stive blik her, var klar. Skal Den her fra Jonas Vind. Hælafleveringen, brysttæmningen og den strakte fod. Det er en svær afslutning, han får lavet, Christian Eriksen. Og han tager den så hurtigt, inden at Granisen ikke kommer ind og får presset ham.